Fysiologibogen, figur 90. Figuren viser 4 stadier. Hvilestadiet, ilddeficitstadiet, steady state og ildgæld. I hvilestadiet bruger man ikke energi, men når arbejdet så begynder man så også at bruge energi. I starten af arbejdet bruger man mest energi fra ATP og kreatinfosfat, men det bliver hurtigt brugt, så man begynder at bruge energi fra glykolysen. Men der er også en begrænset mængde energi, så O2 myoglobin træder ind. Det kaldes for ilddeficit. Under ilddeficiten bliver iltoptagelsen øget. Når vi så når til steady state, er iltoptagelsen tilstrækkelig, så det er det eneste vi får energi fra. Og når vi så efter det, så stopper vi så med at arbejde, hvor vi så kommer til et stadie, der hedder ildgæld, hvor det er et stadie, hvor der stadig bliver produceret en masse energi, så vi kan få bygget vores lager op igen.